Jeg har begivet mig ud i noget regnvejr. Sådan, om jeg kan roligt regne med, at det regner. Lige i øjeblikket, der går jeg på Tubervej. Og jeg er på vej ned til søen, for at se, om jeg kan få taget nogle billeder. Jeg kan også se, at det regner. Hytten der, en hytte ved. Og derovre, der har vi, hvad er det nu, vi har? Borgen. Men ja. Og her har vi, ja, en øjeblik. Jeg går her ned over paraplyen, og bilerne de kører i regn, og det pæser ned. Men nej, jeg skal ikke have nogen maske på. Der er alt for noget. Der står, jeg kan tage en maske på. Nej, nej. Det har jeg på hver dag. Tror jeg nok. Det er overlagt busstopstedet, og herinde har vi lidt eller andet. Nå, jeg skulle ned til søen. Og så vil jeg se, om jeg kan få hele kameraet frem, om jeg kan finde hende. Et sted, hvor jeg kan lige stå i lag, så det hele ikke bliver drivet godt. Der er også en, der har fået ud af at gøre det samme som mig, men jeg ved ikke, om det går ind under træerne. Ja, men vi har taget et par by med, og det skal nok ikke i valget, ligesom sidste gang, jeg havde den med, eller havde en par by med. Men så er der jo så meget. Ja, jeg kommer lige herned. Jeg kan godt dække det lille par by, jeg har, fordi regnen den klasker ind imod mit tær. Ja. Så. Der er grønt. Så kan vi lige se her. Og der kommer bussen. Jeg skal godt nok ikke med bussen, men den kommer alligevel. Så. Du er live, du er på. Så. Og så skal jeg ned til søet. Der er lige en pyt her. Der, så. Jeg kan lige gå igennem den her lille tunnel. Eller hvad man skal kalde sådan noget. Og så kommer jeg ned til søet. Et brugt sø. Jeg har ikke taget kamera med. Jeg ved ikke lige om jeg skal hæve det frem. Jeg skal få det et sted, hvor jeg lige kan stå i dag. Der er heller ikke så meget at tage billeder af, synes jeg. Men hvis du kan huske det, så var det her. De fire unge fyre, de spillede for mig. Til Sankt Hans. Nej, det var det ikke. Det var også lige bare, men de spillede her på den her græsbane. De der sådan fire fyre fra Liverpool. Så ja, så var det. Det var skide godt. Det var lige noget, der var lidt i øregang. Ja. Og her, ja, de vendte godt nok forkert, de der sådan bænke der, de skulle have vendt den anden vej. Men de ser jo rigtig godt skruet på alligevel, så man kan godt køre alligevel. Så. Nå, men som I kan se, så er der vand i søen. Er der faktisk, der er vand i søen. Det er der. Og jeg er stadigvæk blevet under paraplyen. Det kan jeg godt se, ikke også? Det var hernede, jeg var i morges, hvor jeg fik fanget en fiskehejre på linsen. Så. Ja. Jeg tror ikke, at det her vej her i Lunder. Så kan det jo være, at
vand i øje. Ja. Og her har vi en skulptur af et eller andet. Jeg kan ikke lige huske, hvad det er for noget, men det er også i vejret. Og herinde, der har vi broen. Broen over til den anden side. Lige så det der nede. Jeg kan desværre ikke zoome ind, fordi jeg skal holde på paraplyen. Ellers bliver jeg bare sådan lidt drivvåget. Men her. Og så har jeg tænkt mig, at jeg skulle gå her ned af. Ned forbi de pytter der. Nogle gange så kan man være heldig at se en fiskerej derude. Der sidder stille og roligt der, men det gør det nok ikke jo. Jeg tror ikke, den kan lide regne. Men lysen ser lidt derud. Og ja, vi vil jo se, om vi gider gå hele vejen rundt. Men er det ikke rart at kunne sidde ude indenfor og så komme ud i regnen? Så ja, nu vil vi se her, om man kan se vanddrupperne. Kan man det ikke? Ved du hvad? Dernede, der er ænder. Det man kan høre på oven, det er regnen, der tapper ned på paraplyen. Jeg skal lige hive om her. Så er det så lidt sødt her. Herhen kan jeg måske stå i læg. Kan jeg indordne det her kran? Det tror jeg, jeg kan. Så. Det. Det ser da meget hyggeligt ud. Så. Men så. Det er roligt regnvejr, at det regner.